Action. Hej Niels. Vi vil gerne vise jer, der er vores eksamensprojekt, og vi har valgt opgave, som Kate viser her. Ja, vi har valgt opgave C, parkeringshus, som skal indgå med MQTT. Kravene er et parkeringshus opdelt i 2 områder. Det ene område har en højdebegrænsning på 190 cm, og ellers er det andet område åben for tilgang til alle typer biler, altså almindelige biler, varebiler, autocamper, SUV'er og biler med tagboks. Vi skal have en central enhed, som vi har her, og vi har også valgt at køre 2 separate enheder. Et område, det var område 1, vi fik lige en smagsprøve, og område 2. Hvis vi starter med at køre igennem funktionaliteten af område 1, vi har her, vi har opdelt det i 2 ultralydssensorer til at måle afstand eller egentlig kun til at registrere, at der kommer biler igennem. Den grønne LED og bommen der oppe viser, at der er åben for tilgang. Og så har vi valgt at tage et maks på 5 biler, så er parkeringen fyldt. Ja. Og hvis vi kan komme over til område 2. Og her Niels, der ser du så område 2. Vi har bommet. Vi har de 2 afstandsmåler for ind og ud. Vi har 2 LED'er, igen grøn og rød. Og vi har vores bosser. Og det er jo så egentlig fordi af, at vi har den her 190 cm højdebegrænsning. Hvor at hvis jeg kører normalt ind her, så vil den tælle en bil op. Det ser du jo først over på centralen lige her med et øjeblik. Men hvis jeg kommer for tæt på, så kommer der en alarm ud. Og bommet det ligesom lukker. Pæren den skifter så ikke når bommet gør, men når vi har et maks antal her af biler, så lyser pæren rød og bommet lukker. Men bosseren går ikke. Men hvis vi så prøver af, der sker ingenting. Men hvis vi stadig kommer for tæt på, så går bosseren stadigvæk. Og nu vil vi fortælle om det tredje del af vores løsning, centralenheden. Som I kan se, så har vi en OLED-skærm her, der viser tydeligt status og informationer omkring biler ind og ud. Derudover så har vi en buzzer her, der giver en lyd, når over på område 2, at der er en bil, der kommer for tæt på, så sender den også feedback over til centralenheden. Derudover så har vi en knap med en rød hus-funktion, hvor man kan se, at man er i gang med at rydde parkeringshuset, og hvor mange biler der er tilbage i de forskellige parkeringsområder. Og al kommunikationen det foregår med MQTT, hvor at vi har designet og lavet en topic-struktur. Og her kan I se informationen, der bliver sendt gennem vores broker, i det her tilfælde HiveMQ, men man kunne sagtens bruge en lokal hosted løsning. Det her, det er vores løsning på problemstillingen. Godt. Er det så ikke bedre, jeg står herovre? Jo, jeg filmer bare, du cutter bare. Og så du holder den tættere på her, sådan at man ligesom kan differentiere lyden. Jo. Er du klar? Ja. Sådan nogle generelle problematikker, vi egentlig har haft her, det er, at når vi aktiverer bosseren herover, så over på centralen er der en væsentlig delay, der kommer ud, som du kan se her. Den begyndte først der at give kald fra sig, fordi den jo skal sende MQTT-topicet rundt, og der er jo nogle delays på de forskellige programmer. Vi oplever også af, at fordi at det egentlig er designet med tanken af, at der skulle være nogle gates eller nogle port med bommene, at når folk de ligesom kører ind eller ud, så er der en væg, så der altid er en fast afstand
Nogle gange så kommer vi jo til at aktivere de her, fordi at delene de ligger løst, men det er jo ikke det, der ligesom var meningen i vores design-idé. En anden problematik har også været, at vi har siddet og drømmet noget font af, at fontene ikke understøtter dansk, som umiddelbart, at åben eller område skal staves anderledes, eller de bare viser fejl. Og generelt set, så der er lidt, at vi ved ikke, om det er elektronisk støj, men motorerne giver lidt lyd fra sig, når de står i en passiv tilstand. Men også, at nogle gange virker det som om, at der er noget forvirring, der sker på nogle af sensorerne. At de ikke... Vi burde måske have implementeret en form for feedback, når vi registrerer noget på hver sensor, fordi hvis vi ikke har serialmonitoren slået til, så er det ret svært at finde ud af, om det faktisk fungerer. Det ligner bare, at jeg står og aktiverer sensorerne om og om igen, uden at det virker. Men det gør det faktisk. Fordi den giver jo fortæller os først noget, når vi når et maksimum på 5. Så ja. Og hvis vi kan komme over til område 2, så er den lige lidt mere kompleks, fordi at der har vi jo et højdekrav. Vi har så lige valgt at have afstandsmåleren sat på en anden måde, det var for at illustrere, at den kunne sættes sådan her, og så kunne en bil køre ind. Der er så en højde, hvor den advarer, og du kan jo også høre centralen lige nu, hvor at hvis bilen kommer for tæt på, eller for høj, så giver den en alarm og lukker bommet. Lige nu der er den så fyldt helt op, men hvis jeg lige kunne få sådan. Det er fordi, at den ikke har noget feedback på samme måde som den anden. Men du kan se, at når sådan, at når der kommer, når den er grøn, men jeg kommer for tæt på, så lukker bommet faktisk. Nu registrerer den så lige igen der, måske på grund af vinklen i mit hoved. Ja, det er kludret. Kan vi prøve at starte forfra igen?